Halløj, og velkommen til en lille livestream her på en dejlig tirsdag. Nu sig høj, Sasa. Chatten den går fuldstændig græssalt. Det er jo bare skønt, når man lige kan tage over for sådan en, en stor mand, som valgte og lad være med at gå live på grund af personlige årsager. Og det skal der også være plads til. Så vi starter lige chatten med Lasse Voldstrup. Han skriver dag, og dag til dig, Lasse Voldstrup. Velkommen til. Thomas Hansen, god aften, unge mand. God aften, Thomas Hansen. Velkommen til. Peter Christian Jensen skriver hej. Og Michael Bak. God aften. Håber alle har en dejlig dag. Også dig, Arne. Altid en fornøjelse at se dig live. Tak skal du have, Michael Bak. Og også en fornøjelse, at du vil se med og skrive i chatten. Og så kommer Sonny's Gaming alias Morfar. God aften til jer alle. Og Peter Christian han siger lige hej til Sonny. Og Sonny siger lige hej til Peter. Og Lasse Voldstrup siger også lige hej til Sonny. Og Romkuglen skriver god aften og skål. Det var godt nok tidligt, Romkuglen. Men velkommen til alle sammen, og vi skåler lige med romkuglen. Sådan der. Nå, og vi har 8 seere og 2 likes allerede. Det er bare top dollar. Sådan. Nå, jeg har lige lidt uld, jeg skal have fjernet her. Lige 2 sekunder. Ja, så er jeg tilbage. Der var lige en besked fra fra familien. Sådan der. Og vi skal lige have fjernet noget uld herindefra. Der er ved at være rigtig meget af det. Og stiller vi herover, så kan vi køre det væk på et senere tidspunkt. Sådan der. Er der mere? Der er sådan lige et par paller til. Og vi er også ved at have et godt læsfuld her. Er den der helt fyldt? Det er den, og det er den der også. Så vi tager lige begge to. Så er der ryddet op i det. Sådan der. Så er det klaret. Nå, vi må også hellere se at få samlet de der græsballer sammen, der ligger derude. Og de har ikke noget helme, det skal de heller ikke have. Og de har masser af foder og masser af vand. Så det er ganske udmærket alt sammen. Og nu lagde jeg lige mærke til, hvor meget mælk der var. Så løber vi lige herom og kigger engang så. Hvor meget mælk der er i beholderen. Kan I ikke se det? Det var godt at se. Hvorfor kan I ikke se det? Det var dog irriterende. Nå. Skal vi ikke lige om på den anden side igen for at se det? Det var da træls. Nå, det må vi så gøre. Der er ikke noget. Og så skriver Robert Vejle. Han skriver lige dags. Og der, hold da op, der er 22.000 liter. Det kunne godt være, og Sonny han skriver, kan man spille med? Og så griner han, det ved du udmærket godt, Sonny, det kan du ikke. Du sidder også og spiser. Så det er noget mærkeligt noget at skrive det der. Nå, vi skal have kørt noget mælk væk. Morten Andersen, undskyld, jeg forstyrrer midt i spillet, men hvad det støber du? Og så griner. Ja, det er bare i orden, Morten Andersen. Det er stadigvæk fredag den 12. i 4. Klokken 9.00. Din bandit.
Ej, det græs, det skal også slås. Der er altid noget at lave. Og så skriver Morten Andersen, han skriver bare tak. Vi så lige hen over marken, så går det lidt stærkere. Jeg kunne selvfølgelig også bare sætte noget speed på. Men ej, der er også noget høje dernede, eller halm dernede, der skal presses. Så er vi ved at være her. Jeg stikker lige igennem her. Sådan der. Og den er simpelthen også lige så klar. Er den taget på? Det er den. Goodie. Så den tager vi lige der. Og får startet op. Og Sonic Gaming, jeg har jo fri i morgen, så jeg kan godt spille i aften. Ja, yeah. Og Sonic, det har jeg næsten også. Jeg skal i hvert fald ikke ud af huset. Jeg kommer til at stå på kontorarbejde i morgen. Nok det meste af dagen i hvert fald. Men sådan er det. Det skal også til en gang imellem. Og vi har 13 seere og 6 likes. Det er jo helt fænomenalt. Der sidder åbenbart nogen, der venter med spænding på... Der er nogen, der går live sådan tirsdag aften omkring klokken 7. Så... er jeg faktisk rigtig glad for, at at der er nogen af dem, så vil kigge herind, når ikke at dem, der plejer at gå live på det her tidspunkt, går live, så er det jo super dejligt, at de vil kigge herind. Og så skriver Sonny, Gud hjælp mig, og det sner godt her hos mig. Ej, godt jeg ikke er på Aalborg-kanten lige nu. Og fy for pokker da. Men det havde de jo godt nok også lovet lidt af. Så det kommer vel ikke helt som nogen overraskelse, Sonny. Så skal du ud og lege sneboldkamp i morgen, eller hvad? Så godt, man lige kan rette ballen lidt med din dæk. Så vil vi hurtigt få samlet de par baller her. Og Old Chica skriver dag, og dag til dig, Old Chica. Velkommen til. Velkommen til. Sonja skriver, nej, det skal jeg ikke. Jeg skal lave køkken om, siger konen. Nå, okay. Jeg vælger. Jamen, så ved du da godt, hvad du skal få hele dagen til at gå med i morgen. Det er da ikke noget, man bare lige laver på et par timer. Så vidt jeg ved i hvert fald. Så tager det da lidt mere for at lave køkken om. Så kan vi få kørt noget græs ned til forne. I på og hik. Den er ikke så meget for at dreje.
så lige få rejst dem op, så vi kan se, hvor de kommer til at stå henne. Og Flemming skriver, god aften, The Stone Collector. Sover Racer nu igen? Nej, det gør han ikke. Han har valgt at ikke at gå live hverken i dag eller på fredag af personlige årsager. Og det har jeg fuld forståelse for. Og det tror jeg også, der er andre, der har. Så skal vi lige have den der til at lukke sammen. Sådan der. Så kan vi komme ned og få hentet de sidste. Jeg tager den lige rundt om skraldespanden her. Sådan der. Så derfor så tænkte jeg, så tager jeg lige en fra holde, og så giver alle jer super seere lidt underholdning. Og det ser jeg ud til, at det trænger I til, for der er 15 seere og 9 likes. Det er simpelthen fuldstændig vildt kanon. Dejligt. Det skal I bare vide. Jeg sætter afsindig stor pris på det. Så kan vi hurtigt få samlet lige et par baller op. Og Sonny, nej, det er det ikke. Der er kommet et nyt køkken, hun vil have. Okay. Jamen, hvordan er det, man siger, life? Happy wife, happy life. Og Michael Bak, ens familie og arbejde kommer altid først, og så kan det andet komme bagefter. Har du fuldstændig ret, Michael? Har du fuldstændig ret? Og Romkuglen, hvad nu, hvis vi bliver vant til, at du streamer kl. 19? Ja, så får vi jo så lige et lille problem, for det så er det jo så jer, der skal vælge. Så er det så jer, der skal vælge. Og jeg må nok ærligt indrømme, at jeg tror i forhold til, at jeg skulle konkurrere med Rejseren omkring seer, så tror jeg nok bare, at jeg vil meget hurtigt komme til kort og så sige, det that is not gonna happen. Sådan der. Og så skriver Peter Christian i Racer'en. Så ved jeg ikke lige, hvad du mener med det, Peter Christian. Sådan der. Det var den der, jeg skulle trykke på. Kan vi komme rundt der? Det bliver lidt stejlt, det der, tror jeg. Nå, vi prøver. Det gik. Fik vi dem alle sammen? Jeg har kun 3 baller tilbage, sådan lignende. Det var ikke meget. Nå, pyt med det. Sådan der. Så er de i hvert fald sammen med sammen. Så behøver vi ikke at spekulere mere over det. Sådan der. Jens Hansen, hej du og alle andre. Jamen, velkommen til, Jan Hansen. Velkommen til.
lige over på den anden side. Sådan der. Lige få smidt de der tre baller af der. Sådan der. Så kan vi lige få sammen med den sammen, og så skal vi altså op på den anden gård igen. Se hvad der sker deroppe. Og køerne de mangler mad, og jeg tror egentlig nok, at der var en mark, der lige skulle presses halm på. Synes jeg kunne se hernede fra. Og så er der højst sandsynligt også en masse mælk, der skal køres væk. Du skal køre ordentligt, Arne. Og så er jeg ved at flække at grine. Ja, men hvis jeg nu kører ordentligt, så har I ikke noget at grine af. Og så er det så lige at spørge, hvorfor hænger jeg fast her? Det gjorde jeg heller ikke. Så er der jo ikke noget underholdning til jer, hvis jeg har kørt ordentligt og ikke lavet lidt fikundækballade ind imellem. Gud, om de ikke snart skal være færdige med at lave det derinde. Og de havde kørt det ind, jeg ved ikke hvor længe. Der sker ikke rigtig noget. Gud, om det er entreprenøren, der er i gang derovre. Det er nok derfor, der ikke sker noget som helst. Nå. Vi tager lige og smider den vogn lige her. Den skal vi nok bruge igen lidt senere. Sådan der, og af med den. Og ind igen, og så skal vi også se, om vi kan finde en ballepresser. Den står lige der. Og Robert Vejle, I kan jo altid grine af den græsballe, der ligger på taget. På taget? Ligger der en græsballe op på taget? Nu skal jeg lige der besøge. Hvor ligger den henne? Der ligger ikke nogen græsballe op på taget. Jo, gør der sørme. Kan vi få fat i den? Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Nå, den får lov til at ligge. Den får lov til at ligge. Den gider jeg ikke. Mathias Flossak skriver hej. Og hej med dig. Velkommen til. Jeg tror, hvis vi skulle lidt længere tilbage her. Sådan der. Sidde fast i solten, det gjorde jeg. Sådan der. Og ind i den igen. Så håber jeg, at jeg har set rigtigt. Åh, der ligger noget halm derovre. Der var en stolpe. Og Sonny, du ser, at jeg har fået... Nå, ja, jeg har... Ja, om jeg har set, du har fået billede på Discorden. Ja. Det er nogle flotte bjerge. Du har fået på det, Sonny. Nu må jeg sige. Sådan der. Nu har vi lige få pakket den der ud. Og få startet den op. Sænke den der. Sådan der. Så er vi ellers i gang.
Robert Vejle, han skriver, at du har fået græstag, økotag. Ja, det kan man jo sige. Det kan du sige, Robert. Det har du fuldstændig ret i. At det er blevet til græstag. Det er bare lidt problematisk at komme op og slå det. Sådan der. Sonny's Gaming. Jeg skulle have tiden til at gå på arbejde, så jeg laver lige det. Okay. I stedet for at passe dit arbejde, så laver du private ting i stedet for. Jeg tror, hvis lige jeg skal have fat i en vis Michael Skov... Nej, Sand hedder han. Op på dit arbejde. Det er derfor, at cementen den er så dyr. Fordi I sidder og laver alle mulige andre ting, end det I skal, når I er på arbejde. Kan vi ikke have, Sonny? Det er ligesom at køre bil. Arbejde, når du er på arbejde, og køre bil, når du kører bil, ikke? Og Robert Vejle, lige det længe nok bliver det... Nå! Ligger det længe nok, bliver det til hø? Ja, det kan være. Det kunne man håbe på. Det kunne man håbe på. Robert. At det blev til hø. Men jeg tvivler. Jeg tvivler. Jeg tvivler lidt på det. Jeg tvivler sørme lidt på det, at det bliver så højt. Sådan der. Nipt. Kig. Nå. Nu har vi lige fået presset de par baller der heroppe. Der kan ikke være ret mange baller heroppe, tænker jeg. På den her lille mark herop. Så må vi nok hellere få kørt lidt mælk væk op fra forne også. Jeg tænker, at vi måske skal se, om der er for meget mælk der hos køerne. Og så kunne det jo være, at vi skulle ud og måske sprede noget møg på den mark her. Eller noget gylle. Lige afhængig af, hvad vi har. Sådan der. Så giver jeg simpelthen lige en omgang. Rundt om træerne. Så det bliver ikke til mange baller, det stykke her. Der er måske en 2-3 stykker eller 4 højst. Det kan det vist ikke blive til. Mere kan det vist ikke blive til.
Nej, det kan ikke. Og vi er simpelthen stadigvæk 13 seere og 11 likes. Det er jo helt fantastisk. Det kan da godt være, at det lige giver til en 4-5 baller alligevel. Men jeg tror ikke, det giver til et helt læs på opsamlervognen. Så er det ved at være overstået kapitel, det her. Skal vi lige have de der fire klatter med det overste eller fem? Så. Vi skal jo bruge noget af alm til de der køer der. Det har jeg sådan set ikke for meget af i forvejen. Og så snart skal jeg lave noget hø til dem også. Og Flemming Nielsen, hvis du har en balle på taget, så må du have bjerggeder. Så skal ballen op blive spist. Ja. Det har du selvfølgelig ret i, Flemming. Jeg kan få anskaffet mig et par bjerggeder. Men jeg har en eller anden lille fornemmelse af, om, at de ikke er så nemme at holde styr på. Så bliver det ikke til mere det her. Og slukker vi den der. Og så får vi lige tømt den der. Kan du så hoppe af med dig? Tak for det. Sådan der. Så blev det pres. Så må vi hellere lige køre op og samle dem op med det samme. Skal vi give den en skyller? Det må vi hellere. Der er jo ikke nogen, jeg har ikke ansat nogen vaskedrenge her på gården nu. Så det bliver jeg nødt til at gøre selv. Så pynter det noget på den. Trætseren kan også lige hurtigt på en tur. Så. Det var det. Så vi kan få krænget den der ind i båsen. Det gik det, synes jeg, meget godt.
bedre end man kunne frygte. Så, og hjem med den. Og Robert Weilig, han skriver skål, og skål til dig, Robert. Skål i sportsaftevand. Så er den på. Der, der kommer jeg ikke ud. Jeg skal den anden vej ud, for jeg kommer ikke ud med den lange vogn, medmindre jeg kører hele vejen over i solsikkerne og venner. Så vi kan lige så godt tage den anden vej ud. Sådan der. Der ligger lige et par høje halmballer i forvejen. Sådan der. Der stod sammen lige en gyldevogn der. Så må den ikke, at den skal have noget gyld. Når vi kommer dertil. Sådan her. Så må vi se, hvor mange baller det har givet. Fik lige fat i den. Lige. Og Mejlby 1246, han skriver lige dag. Og dag, Mejlby. Velkommen til. Det gav sørme 6 baller herop. Det var da dejligt. Så, det var det. Bare lige om at sætte dem af. Så er det overstået. Flemming Nielsen skriver lige i dag til Mejlby med de 1246 blyanter. Sådan der. Romkuglen, vi kan ikke gøre det om, vi kan kun gøre det bedre. Noget driftleder render og siger. Ja, det er da noget vås. Selvfølgelig kan man da gøre det om. Man kan altid lave sit arbejde om, hvis man har lavet noget skidt. Får man da besked på, at man skal lave det om. Men det er sådan noget med dobbeltarbejde. Arbejder godt og dobbeltarbejde er dobbelt så godt. Er der nogen, der siger. Det er ikke godt nok. Det er ikke min filosofi. Jeg mener, at man skal lave sit arbejde ordentligt første gang. Det tror jeg, at de fleste kunder de vil sætte pris på. Nå. Skal vi... Og så Mejlby, han sender nogle grinesmiley. Jeg ved ikke, om han ligger og triller rundt og griner ned på gulvet, eller hvad han laver. Får du så racerens plads på fredag, eller starter Mejlby noget før? Skal vi ikke lade Mejlby få fredagen?
Det tænker jeg. Det tænker jeg. Så nu er jeg lidt flinke. Så får mig lov til at køre på fredag. Og så holder jeg tirsdag. Og så har vi delt det pænt imellem os. Sådan der. Og vi lige skal have fyldt noget mere jylle i den der tank. Sådan der. Godt, at jeg lige skulle til at dreje den anden vej. Sådan der. Det tænker jeg. Jeg tænker ikke, at Mejlby han skulle have umiddelbart noget imod det i hvert fald. Eller så må han da lige skrive det. Så, ja, selvfølgelig. Det skulle da ikke undre nogen, det der. Den lige skulle flætte sig ind i et træ. Så. Prøver vi en gang til. Ja, vi gør. Giver den noget? Ja. Løber der noget ud af den. Han er tørstig, den mark der. Han er også meget tørstig. Han er også helt rød, så... Og romkuglen, det kommer an på, hvor langt 1246 skal køre ud i Europa. Ja. Det gør det jo. Jeg ved i hvert fald, at der kommer ikke nogen livestream for mig på tirsdag. Fordi der sidder jeg i Italien. Og hygger mig. Forhåbentlig. Så... Men jeg prøver at satse på, at der kommer Stenhøj Gård alligevel op. Så men jeg skal da godt nok have noget gylde mark her. Mere end jeg havde regnet med, må jeg sige. Og Malby han skriver, går live ca. 1900 med ETS på fredag. Det lyder super, Malby. Det lyder super. Så alle vores dejlige seere, de kan få noget underholdning. Når deres tirsdag og fredagsunderholdning, den lige... udbliver, så er det jo godt, at vi andre vi lige kan træde til. Så
Mika Bank, han skriver, fedt, glæder mig allerede til på fredag. Det tror jeg også godt, du kan, Michael. De plejer at være rimelig... rimelig de der ETS, der kommer fra Mejlby. Og Michael Bang, altid hyggeligt at se jer alle live. Det er dejligt, Michael, at du synes det. Og hvis du ikke synes det, så var du nok heller ikke herinde jo. Det var dog træt, som den der, den kan tage sig tosset. Sådan der. Robert Vejle, fedt, Mejlby har fri, så jeg tænker, jeg kan nå at fodre familien af inden. Okay, de skal simpelthen affodres. Robert Vejle, Stone Collector skal... Stone Collector skal skue ned og... Se din farm live. Nå, ja. Det... Der blev den tom. Man skal jo holde øje med sine bedrifter jo. Så... Ej, det bliver storbysferie. I Napoli. Sådan der. Så kan vi lige få noget gylde i tanken. Og romkuglen, han kommer lige med et par fagebamser. Men jeg skåler nu altså i saftevand. Skriv Sunny Life er lige på nu, Arne. Okay, han er også gået... Life er gået live. Så skriver han, jep. Og Flemming Nielsen, du skal snart have flyttet noget møg, ellers kan du ikke gøre rent i stallen. Nej, det har du nok ret i. Det kan godt være, at du har ret i det, Flemming. Men så må vi jo skovle noget over på den anden side. Og ikke, man kan fælde de træer derinde, og så pløje det der med op. Det skal jeg altså lige nå se en gang. Ikke fordi der er ujævnt eller noget herinde. Nej, det er der ikke. Det er sådan en pæn dum ting. Og der står sådan en 7-8-10 træer der lige midt i det hele. Det ødelægger fuldstændig marken. Det er det gør. Så skriver Sonny, at han ser både live og mig samtidig. Det er jo dejligt.
Ja. Der er sådan noget bøv, der skal styre den bombe derude. Det er ikke sådan synderligt nemt, synes jeg. Så lige passer den for fat i det træ der. Gjorde den så gudskelov ikke. Så tror jeg, hvis det lykkes at få det hele med her. Og Robert Weil, så husk at plante dobbelt træer, hvad du fælder. Du ved CO2-regnskabe og naturbevarelse. Min bare. Bip! Og Robert Weil, jeg kan godt se, at du griner simpelthen, så er du ved at flække på tværs og på langs. Nå, så folder vi den samme. Det giver vist ikke mere det her. Den har fået det, den kan få. Og vi har vel egentlig ikke flere marker, som vi skal... Så skal vi kigge der en gang. Der. Der. Hvad med vores græsmarker? Hvad trænger de til? Trænger de til noget? De har slet ikke fået noget gødning. Nej, de skal nok lige slås først. Før de skal have noget. Have en tur over. Tænker jeg. Men nu planter jeg lige den her herhjemme. Og så... tager vi lige lastbilen. Og kører op og henter mælk op hos forne. Sådan der. Så blev det klar. Okay, den står der. Boom. Og så løber vi lige tilbage og tager lasterbilen. Og der er simpelthen stadigvæk 14 seere og 13 likes. Det er jo ganske imponerende, synes jeg. Kan vi svinge karetten rundt her? Det kunne vi godt. Det er jo ganske udmærket. Vi ser indfra. Det er en lille smule nemmere. Ja, det gør. Flemming, der er også en gruppe træer på mark 44, hvis det er din. Mark 44, siger du. 44. Det er ikke min. Dagen er ikke min, den græsmark, skulle jeg sige. Den mark er ikke min. Og... 47 og 18, det er faktisk en mark.
Og jeg havde overvejet, at jeg skulle have byttet 18 ud med 20. Men det kan man ikke. Så, men 18 og 47 og 36, 35, 34, 33, 32, 26, 27, 28 og nummer 8. Og jeg har faktisk også 10 og 11 at ligge deroppe i toppen. Et par gamle vedemarker, som jeg sådan mere eller mindre har glemt alt om. Og Peter Christian her skriver, vi ses. Det gør vi i hvert fald, Peter Christian. Tak for det, du var med ind og kigge med. Så kan vi komme op og få hentet noget gedemælk. Forhåbentlig. Eller hvad? Ja, kom så. Næsten lavet usving for at komme, eller uvending for at komme op igennem her jo. Med den der lange trailer. Så kan vi bare hæste i spejlet imod. Nej. Jeg tænkte, at det går galt. Sådan der. Så. Får vi læse noget gedemælk i her. Så vi kan komme ned med det. Jeg kan ikke engang huske, hvor meget det var, der var i. Der er der noget i, kan jeg se. Så spørgsmålet bare, skal vi lave det til gedeost, eller skal vi sælge det? Jeg vil lige gå ind og kigge, hvad priserne er på gedeost. Hvor har vi givet mælken henne? Den har vi... Den er blevet væk. Der, helt ned i bunden. Ja. 2.935. Sheep cheese. Den giver så det dobbelte. Ja. Så skal vi lige have sheep cheese. Den skal vi have der. Og... Der er faktisk 24.000 liter smør stået det op. Hold det op. Og 5.000 liter ost. Det er ikke noget. Vi kører op og får det lavet om til gedeost. Der var 25.000 liter. Hold det op. Det kan godt blive til en ost eller to, tror jeg. Jeg er rimelig sikker på, at det godt kan give til en ost. Ja, det kan. Whoops.
Okay. Det var der ikke nogen, der så det der. Overhovedet. Slet ikke nogen. Og man tror, man kører lige midt på broen, og så laver den ballade alligevel. Ja, den gør. Det var da... Det var da en sjov måde at så på. Hvorfor har man ikke sået det hele? Det virker da mærkeligt. Nu man har været i gang med at så, hvor man ikke har sået det hele. Nå. Tja. Sådan skal det så åbenbart være. Se om vi kan få svinget karetten her ind. Det går lige. Hold da op, der står også meget smør. Sådan der. Så får vi deres læse det af. Så. Jeg vil lige løbe ind og se, hvor meget der egentlig står i hende. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, ti, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Hold op. 19 kasser smør. Hvad giver smør? Lad os lige sige, hvad smør det giver. Smør, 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 smør. Hvor har vi smør? Der har vi smør. Det giver simpelthen 2.600 på Farmhouse. Ja, kunne da godt være, at man lige skulle tage og hente traktoren og vognen. Nå, skulle lige se, om vi er nået. Åh, 33.770 liter mælk. Så må ikke vi bare skulle se at få hentet en balje fuld af det også. Og det tænker jeg simpelthen, at vi... kan det være samme sted? Oh, det kan sagtens være det ned. Jeg har stor efterspørgsel, men på hvad? Det skriver de så ikke noget om. Så er det lidt svært at vide, hvad det er, de har stor efterspørgsel på. Det er måske bare på det hele. Og Robert Vejle, jeg takker af. Headset døde for strøm, og fruen gider ikke at høre på min YouTube. Okay. Jamen, tak for det, du kiggede med, Robert. Og der er selvfølgelig heller ikke meget ved at se. At se. Sådan der. Uden lyd. Så tak for det, du kiggede med. Tak for det, du skrev i chatten. Det er super dejligt. Så, den gav lige 32.000 liter.
Så må han egentlig lige skulle have nogle penge i kassen, og så køre det her op til restauranten med det samme. Jeg tror, den giver fornuftigt på mælken der. Og hvorfor det? Diary. Markere sted. Så skal vi se, hvor... Nå, den tager kun imod det hernede. Nå, jamen så er der jo ikke så meget at gøre, jo. Og Flem... Det var også headset nummer 2, der døde for strøm. Så nu er der heller ikke heller kom ro i hovedet. Tak for i dag. Det var så let. Og Flemming Nielsen, tak for i aften, Robert. Vi ses på fredag. Lad os i stedet sige, at Robert, han mener det, når man har to headsets til sin telefon, og så mener man det. Det var dog slet ikke i nærheden af den der stolt der. Det er noget underligt noget. Der er nogle mærkelige kollisioner på det map her en gang imellem. Så. Sådan der. Og den tæller, men den laver jo ikke. Den sælger jo det ikke, jo. Fordi at vi har... Den der. Så den laver ost, og den laver smør. Så... Så er spørgsmålet, om vi skal tage smøren fra. 15-14 og 4-2. Og hvad gav osten? Ost ligger der, den giver 5.000, og smøren den giver 2.000. Så det var... Ja, det er det samme. Det er næsten det samme. Ja, der er ikke meget forskel på det. Om det er det ene eller det andet. Ja, så vil vi lige se om køerne, om de mangler vand. Det gør de. De har ikke en dråbe vand. Og de har ikke noget mad. Jo, de har masser af mad, men de har ikke noget vand. Så de skal ned og have noget vand. Og vi skal ned og hente noget vand til dem. Ja, vi skal. Så tænker jeg, at jeg skal have investeret i en fabrik. Der kan lave tøj. Med alt det uld, vi har. Så vi kan få lavet det om til noget tøj, i stedet for
i stedet for. Vi har kun diary, så må ikke vi kan købe en mark et eller andet sted, hvor vi kan... Hvad er det egentlig? Nå, der er, hvor vi kan sælge korn. Det er åbenbart en fin vægt. Åh, ja. Det er jo her, vi læser kartofler og roer. Og ingenting. Yes. Nå. Men hvis vi nu... Nu var det et fræk, og så købte mark 45 her. Så kunne vi jo nok... Hvad koster den egentlig? Den koster. Det var da lidt vildt, synes jeg egentlig. Det var den der, og så skal vi ned den der, og produktioner, fabrikker, det var bageri, tømmerarbejde, mejeri, kornmølle, spinderi. Den koster 60.000. En sukkermølle, en skrædder og en... Ja, den... Så vi skal jo både bruge spinderi og skrædderen for at lave stof om til tøj. Men hvor kan vi så... Nå, det kan vi selv hernede. Javel. Og det kan vi også tøj. Godt så. Så er det jo så en... En god mulighed for, at vi kan, kan høstes, og det er med sojabønner. Det kan man jo altid bruge. Så i princippet, så skulle vi bare købe den mark, og den koster 94.000. 97.000. Og Dian Sejer, han skriver lige hej, og hej med dig, Dian Sejer, velkommen til. Men må det ikke, der er en mark, der er lidt mindre, vi... Ja, så skulle vi jo, og det er fint, ja. Den koster 137, hvordan i alverden kan den koste 137? Det var da helt vildt. For 1,34 hektar, og den der på 1,32, den koster kun 7. Nå, det tror jeg ikke, jeg skal spekulere så pokkers meget over. 49.000. Ja, den er på en halv hektar. Det skal ikke være noget, der er særlig stort, tænker jeg. 37, det er 51.000. Ellers så skulle vi måske... Jeg tror faktisk, jeg planter den herop. Så jeg tror lige, jeg går ind og låner lidt penge. Har vi? Vi har en gæld på 540.000. Nå. Sådan der. Og så tager vi den der. Og produktioner og spinderi. Og så skal vi hele den modsatte vej. Mm-hmm.
Sådan der. Og hvor er vi så henne? Sådan der. Så er vi ved at nærme os et eller andet, vi kan bruge til noget her. Nu ligger den sådan der. Og så kan vi komme... Så nu ligger den sådan der, så kan vi komme rundt om den, tror jeg. Så skal vi lægge den sådan der. Det er nok bedre, at vi lægger den sådan der. Så. Sådan der. Nu kommer den til at ligge heroppe. Bang. Sådan der. Der er ikke penge nok. Nej, det er ikke til at købe to. Det ved jeg udmærket godt. Så skal vi lige over i lidt malerarbejde. Og der har vi noget beton der. Så skal vi lægge sådan der. Så. Bliver det vist ganske udmærket. Nu kan vi tage lidt græs på resten. Nå, jeg passer en lille smule på. Sådan der. Så tror jeg ikke, det bliver ret meget anderledes end det der. Så lad os komme hjem igen til vores køretøj. Så er den også blevet fyldt op, og så fik vi sørme lige ind. Et spinderi. Så. Den er lidt stor til det her, men det går lige. Det går lige. Så det vil jeg bare have klampen i bund her, så vi kan komme om med noget vand. Jeg tager den lige igennem her. Så kan de også få noget vand i dejlige køer.
hvad blev det så til? Nej, der er ikke plads til ret meget mere deri. Så det er vist bare det. Det var vist bare det. Og så kunne det da godt være, at vi skulle lige se, om vi skal flytte noget møg. Så ud af den. Nej, det er ikke. Er det så voldsomt? De har. Nu er det ikke noget halm igen. De bruger simpelthen så meget halm, så det er helt uhyggeligt. Og de har stadigvæk 190.000 liter foder, selvom det ikke ser ud som om de har noget foder. Nå, vi må lige give dem et par baller halm. Ja, hestestien min bare. Beep. Sådan der. Og vi har stadigvæk 11 seere og 14 likes. Og det var ikke så pænt gjort, det der. Det var fordi, jeg lige skulle se, hvor mange likes vi havde. Vi har 14 likes. Det er jo ganske fantastisk. Kan vi nå 15? Kan vi nå 15? Sådan der. På med den. På slanger og en PTO. Sådan der. Så. Lige have fat i et par baller. Halm her. Så. Hør vi med dig. Sådan der. Det kunne da godt være, at vi skulle rense ud en gang, når vi har givet dem lidt halm. Så. I får lige en balle mere. Det skal bare fyldes op. De har alt, hvad de kan. Hvad er alt, de har brug for? Og se om den tager det alle sammen. Det gjorde den ikke. Spørgsmålet, om vi kan komme ud hernede. Ah, men det er god vilje. Nu skærer lidt hjørner lidt. Går det. Ikke ind der i hvert fald.
han der. Så kom den ind på plads igen. Og Flemming Nielsen, han skriver lige hej til Dian. Vi slår lige den der. Sådan der. Så løber vi lige ned og ser, om vi kan skrave noget møg ud. Skål til alle sammen. Så skal du flytte dig lidt kode, og så bliver du skravet med. Ja, og jeg har simpelthen skravet 10.000 liter sammen med gangen. Og hvorfor gør den så det? Det var da noget mærkeligt noget. Begynder at lægge mig i det ud. Skal den da ikke gøre? Men den tager åbenbart noget med tilbage, når der er ved at være... Ja, der burde da ikke være fyldt op, der burde da sagtens kunne skrave mere sammen herude. Men den ligger det ude på. Ja, det kunne godt være, at vi skulle tage... teleskoplæserne og lige prøve at se, om vi kan skrave en gang. Den skraver det så helt. Så vi kan lige få lov til at trække tilbage engang så. Må vi se, om vi kan få fat i noget af det der. Sådan der. Det er jo så godt, når det ligger herude. Ja. Nu må vi se, om vi kan få fat i... teleskoplæseren. Spørgsmålet, om vi kan skrave noget af det dernede på gangen. Den er ikke rigtig ligesom jeg vil. Skatten. Den kører bare ovenaf. Nu er det irriterende. Nå. Kan du lige holde op med det der? Det har du ikke fået lov til.
også nogen, der har pillet ved mit joystick. Det virker modsat af, hvad det skal. Så får vi lige smidt lidt af det her over på den anden side. Den forkerte pedal. Så. Den ikke kan skrave mere ud af gangen, eller ikke ud af gangen, men skrave det mere ud. Synes jeg. Så nu kan jeg få noget af det op. Den vil simpelthen ikke tage det. Liter, det er jo ikke rigtig noget. Flemming, du skal nok bruge en håndskovl til gangen. Ja, det kan godt være, at du har ret. Det kan godt være, at du har ret, Flemming. Jeg har bare ikke nogen håndskovl.
Og jeg tror ikke, jeg kan købe en. Jeg har lige prøvet at gå ind og kigge en gang. Så skulle... skulle det være den der? Prøv lige at købe den en gang. Det var ikke den der, jeg skulle have fat i. Det var den der, jeg skulle have fat i. Og så... den der. Den der. Vi sætter lige lidt fuld under fra fødderne her. Sådan der. Ja, så kommer vi jo aldrig hjem. Og Christoffer Iversen, dagsarne, du er for cool. Jamen, jeg ved det. Jeg ved det, Christoffer Iversen. Så må vi se, om det her det virker, Flemming. Sådan der. Se, det hjælp. Men tak skæben, siger jeg bare, hvis jeg skal... tage alt det ud. Lad os lige se, om den ikke kan skrave noget af det der ud. Jeg vil da ikke håbe, at jeg skal tage hele den store bunk der, for så bliver jeg aldrig færdig. Ikke meget den samme, men den tager lidt med. Det bliver jo ikke rigtigt til noget, det der. Så det kan godt være, at der kun er den lange vej tilbage. Med trillebøren. Der er ikke mere plads til nye paller ud ved forne. Hold da op. Det var da godt nok, det var hurtigt, synes jeg. Det her, det kommer jo til at tage en krig, jo. Kan det tænkes, der skal bruges noget møg? Ja, der skal nok bruges noget møg på et tidspunkt. Og ikke lige... Jeg har ikke noget biogasanlæg. Har jeg? Jo. Det har det. Jeg vil lige skulle ned og besøge den en gang.
tager den imod mig. Bum, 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 bum. Hvor har vi mig på? Hvor har vi mig? Der er vi der. Biogas Italy. Det kan jeg sælge det ned. Kan jeg også gylden, hvis ikke jeg skal. Have det ude på marken. Ikke skal have det ude på marken, altså. Nå, vi prøver lige at se, om ikke vi kan få hæve lidt mere ud af det deroppe. Det er noget bøvlet noget at køre over i hvert fald. Det er det sådan set også. Ja, det er. Så kommer vi med det. Og vi henter lige en til. Og tænker jeg også, at vi har brugt tiden fornuftigt. Men der er vist en del trillebør deroppe. Jeg tænker, at den trækker noget med tilbage, når jeg skraver, så jeg skal nok have tømt det hele over hernedefra. Eller, ja, jeg tømt det helt væk hernedefra. Så jeg tænker lige at køre trillebøren herover til siden. Nå, kan den stå der og hygge sig lidt. Og lige starte den der, den kører vi lige over til møgpumpen. Sådan der. Så kan den blive stående der. Så løber jeg simpelthen herned. Og det var sådan set det for i dag. Så vil jeg hoppe op på min blomster og min paraply. Og op på taget. Sådan der. Så vi lige kan kigge ud over gården og marken og det hele her. Og så vil jeg simpelthen sige rigtig, rigtig mange tak for i dag. Tak for det, I gad at se med på The Stone Collector på Land of Italy. Håber, I vil se mere igen i næste episode, som bliver om 14 dage. Da der lige er en pause, en ferie indimellem. Og Flemming Nielsen, han skrev lige tusind tak for en fin livestream. Vi ses. Det gør vi i hvert fald, Flemming Nielsen. Rigtig mange tak for det, du gad at se med. Og ja, så har jeg sådan set ikke så meget mere at sige, end kan I have en rigtig fornøjelig tirsdag aften. Og pas godt på jer selv. Hej hej.